så er jeg tilbage med en ny video. Jeg ved godt, jeg har lovet, at jeg vil uploade en video i løbet af den her uge. Men som sagt har jeg været syg, og det har været det rimelig lang tid nu. Så ja, jeg er endelig tilbage, og jeg har det meget bedre. Jeg er stadigvæk en lille smule forkølet, det ved ikke, om du kan høre på mig, men ved du hvad, det er ligegyldigt. Så vi kan se på den her titel lige nede under mig, så kan I se, at det er en Ask Katrine, og jeg tænkte, jeg vil egentlig gerne lave lidt anderledes, end hvad jeg har gjort indtil videre, uden at det er helt vildt anderledes, men også bare for at forberede jer på, at nu begynder de helt store forandringer, eller forandringer i godseøjne. Og det er simpelthen, at nu kommer min YouTube-kanal mere og mere fremad. Så jeg har spurgt jer, som ser med på min kanal, og sådan lidt rundt omkring om, hvad er det lige for noget, I gerne vil vide om mig. Jeg har så valgt nogle, det er ikke helt vildt mange, jeg har fået, men jeg har valgt nogle, og så har jeg været inde og finde lidt, som jeg tænkte, det kunne være sjovt. Og dem har jeg selvfølgelig skrevet ned på min telefon, som er lige her. God gamle iPhone 5 der. Så tror jeg bare, at vi skal til at gå i gang. Så, første spørgsmål er, hvad optager du med? Jeg optager med min Canon 1200D, og ja, den fik jeg i min fødselsdagsgave, som var for 2 måneder siden, så den har jeg brugt. Og som I kan se, så har jeg noget lys på mig, og det er egentlig bare en helt almindelig arbejdslampe, men den fungerer fantastisk. Så det er i hvert fald der, min starterpakke er lige nu. Hvad er din livret? Min livret? Jamen jeg ved ikke helt, hvad min livret er. Min danske livret, det er enten boller i karry eller frikadeller. Og med sådan lidt junk food, fast food, usunde ting er pizza. Pizza er bare godt, generelt, hele tiden, hver dag. Jeg har prøvet at leve på den i 2 uger, så ja, hver dag kan man altså godt spise pizza. Hvis du var en superhelt, hvilken superpower vil du så have? Altså hvilken kraft vil jeg have, hvis jeg var en superhelt? Jeg ved ikke, om I alle har set X-Men, men det tror jeg stort set alle har. Der er Raven, a.k.a. Mystique. Hende vil jeg gerne være. Prøv at tænke at kunne lave det om hele tiden. Og bare sige, nej, jeg er træt af det her, jeg laver mig om til det der, bla. Hvis du er ked af, at din arm sidder sådan her, jamen så kan du lave den om til sådan her. Ret mærkeligt. Men du ved, hvad jeg mener. Hvis dit liv blev lavet til en film, hvilken skuespiller skulle så spille dig? Hvis mit liv blev lavet om til en film, så kunne jeg enten se Nina Dobrev eller Jenna Coleman. For jeg synes, jeg minder lidt om den. Det ved jeg ikke. Jeg tror egentlig, det er dem, jeg kunne se mig spille dem, hvis de skulle ligne mig. Men hvis ikke, så kunne jeg rigtig godt tænke mig Emma Watson, fordi hun er vidunderlig. Besvar, mens du står på hovedet. Hvorfor startede du YouTube? Hej. Det er fucking lang tid siden, jeg har gjort det her sidst. Hvad gør du da? Okay, jeg startede YouTube, fordi at jeg synes, det var sjovt, og fordi at jeg ville pågøre alt det, de andre også gjorde, fordi ja, det var sjovt. Okay, af mit hoved. Jesus. Gå i brug og se, hvor lang tid du kan holde den. Først inden jeg gør det, så vil jeg sige, at det er 100 år siden, jeg har stået i brug. Og jeg ved ikke, om jeg kan finde ud af det mere. Det må vi jo bare sidde og se, om jeg kan. Okay. Gå i brug. Wow. Den her, må man gøre det. Er det ikke sådan noget med, at man skal... Fantastisk. Okay, come on.
Okay. Take nummer 2. Oh my fucking god. Okay, ja, nej, det kan ikke. Så min næste challenge, det er, at jeg skal synge med mel i munden, en spiseskefuld mel i munden. Og jeg har forberedt mig lidt med en glas vand. Og jeg tænker, fuck det her, det bliver mærkeligt. Jeg prøver at sætte undertekster på, for jeg tror ikke, I kan forstå, hvad jeg siger efter. Jeg har mit mel, der er ikke så meget tilbage, det er fint nok. Ja. Jeg er glad for det. Oh, well, what you don't do for YouTube. Oh my fucking god. Så jeg har mit mel her. Oh my god, jeg har helt ud over det hele. Mit mel. It's just, oh jeez, okay, 3, 2, okay, 3, 2, 1, it's very dry. Oh my god, det gør jeg aldrig igen. Pugbad. Jeg tror også, at jeg gik en lille smule i panik, fordi Let It Go er ikke min yndlingssang at the moment. Det er faktisk Don't med Ed Sheeran. Jeg ved ikke, men jeg tænkte bare, fuck, jeez. Og hvis I kunne se det her, der er noget ved gulvet, det så ikke specielt appetitligt ud. Så jeg håber virkelig, I nød det. Og for at demonstrere, så vil jeg til lige sige, at masser af mel på mit tøj. Med det sagt, så tror jeg, at det her det var det sidste. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad du vil have mig til at gøre i de andre videoer. Det kan være, at jeg sidder og laver en eller anden morning routine ting, og at du kan så sige, at du skal gøre det her i løbet af videoen, eller komme med nogle små ting, at jeg skal sige kanin 100 gange i løbet af en video. Et eller andet. Find på noget, og jeg vil helt sikkert bruge det i min næste video. Med det sagt, så var det slut. Hvis du kunne lide den her video, så giv den et thumbs up, en like, en tommel op af, hvis det er det, du vil kalde det. Og hvis du har lyst, så må du gerne subscribe til min kanal, og der vil komme et lille link hernede af et eller andet sted lige om lidt. Og hvis du ikke er blevet træt af at se mig, så vil der komme et lille firkant her med sidste uges video. Og så har jeg ikke andet at sige, end at vi ses på næste lørdag. Hej!